بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال المؤلف رحمه الله: مرتبة الثانية الإيمان، وهو 74 شعبة، فعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، وأركانها ستة كما أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. والدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتب والنبيين والنبيين. وقوله تعالى: ودليل القدر قوله تعالى: إن كل شيء خلقناه بقدر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما الله سبحانه وتعالى بلونه وسبقضاه وسيستغاه تعالى قامة تنهى درس. ما الله سبحانه وتعالى كي أسأل سأم علم تقعون أس يتنهى دنيا أو ينست دنيا og som baner vejen let for os alle sammen til Jannah, bi idhnillah tabarak wa ta'ala. Muallif, rahimahullah, Sheikhul Islam, Muhammad ibn Abdul Wahhab, må Allah subhanahu wa ta'ala belønne ham med den største belønning. Han skriver, at مرتبة الإيمان، status af iman. Efter han har nævnt usul al-thalatha, de tre principper eller tre fundamenter, og han har nævnt derefter den anden fundament, som er hvad? Kende sin din og islam med dets beviser. Så skriver han omkring islam og dets tre stadier. Først har vi haft, eller sidste gang har vi haft, omkring islam, hvad islam er, og med dets beviser. Og så nævnte han islam med tre forskellige stadier. Den allerførste stadie, det var islam, som han nævnte med beviser, og den anden stadie, det er iman. Og det er den, som han nævner her i vores dars i dag. Yani martabatul iman, iman status. Så skriver han, al-imanu huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Iman, det er noget af 70 grene. Iman har nogen af 70 grene. Den højeste, det er qawluhu la ilaha illallah. Det er at sige la ilaha illallah. Og den mindste gren eller mindste stadie af iman, det er al-imadatul adha an at-tariq, at fjerne det skadelige fra vejen. Wal haya'u shu'batun min al-iman, og haya, som er anstændighed, som er skamfølelse, som er blufærdighed, det er en af imans grene. Og så skriver han, hvor arkanuhu sitta, og imans arkan, det er 6. Iman har 6 søjler. Den allerførste, det er, at du tror på Allah, og det andet, det er, at du tror på engle. Det tredje, det er, at du tror på hans bøger. Og den fjerde, det er, at du tror på sine bud. Og femte, det er, at du tror på yawm al-akhir, den sidste og yderste dag. Og den sjette og sidste, det er, at du tror på al-qadr. Al-qadr,
det som der er forudbestemt, eller skæbnen, både det gode og det dårlige. Og bevis for de her seks søjler af iman, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran, i sura al-Baqarah, لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وَجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ. Godhed og bir, det er ikke, at du vender din ansigt mod østen eller vesten, men godhed og bir, det er, at du tror på Allah, og det er yderste dag, englene og bøger og sendebud og profeter. Og bevis på at al-qadr og skæbnen, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i surat al-Qamar, وَإِنَّ كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدْرٍ. Sandelig, hver eneste ting har vi skabt med al-qadr, med forudbestemmelse eller med skæbnen. Det her, det er den anden stadie af iman, som, eller islam, som er iman. Hvad betyder iman? Rent linguistisk set, så betyder ordet iman at-tasdiq, al-jazim, overbevisning, at man er overbevist over noget, stærkt overbevist. Og i sharia, hvad betyder iman i sharia? I sharia, iman er tre ting. Det er en tro med qawl, i'tiqad og amal. Qawl, i'tiqad og amal. At man udtaler det med munden, med sin tunge, og man handler det med sin læme, handler på det, og man tror på det i hjertet. De her tre ting, som er en del af, som vi definerer med iman. Så iman i sharia, det er tre ting, at man tror med qawl, amal og og tro med hjertet, som vi kalder for al-i'tiqad. Så det her, de tre ting, der er iman. Og i andre ord kan man også sige, at qawl ul-lisan, der er to hvad hedder det, ting i iman. Det er qawl ul-lisan og qawl ul-qalb. Qawl ul-lisan og qawl ul-qalb. Eller amal ul-qalb wa amal al-jawarih. At det er at udtale med tungen og udtale med sin hjerte og handle med sit hjerte og handle med sin krop og læme. Så derfor, hvis nogen fra Ahlus Sunnah wal Jamaa, der har sagt, at iman det er qawlun wa amal, at iman det er noget man taler og noget man handler, så er det det her de mener, at man taler med hjertet og man taler med tungen, man handler med hjertet og man handler med sin krop. Det er det som de mener. Så de mener ikke, at iman er begrænset i kun to ting, ligesom nogen at de vildledte grupperinger, de mener, at iman det er kun qawlun wa i'tiqad, at man siger og man tror. Man behøver ikke at udføre handlinger. Handlinger er ikke en del af iman, som de påstår. Men i virkeligheden hos Ahl Sunnah wal Jamaa, al iman det er alle tre ting. Iman består af alle tre ting. Både det, som man udtaler, det, som man tror i hjertet, og det, som man handler. Så handlinger, det er en del af iman. I modsætning til de her grupperinger. Så de bruger et bevis, eller de påstår, at jeres egen folk, de har sagt, at iman er kun to ting. Det er at tro med hjertet, og udtale med tungen. Men det står der ikke i bøgerne. Det, der står, at udtale sig. Så udtalelse, det kan både ske med tungen, og hjertet. Ligeledes handling kan have to meninger. At man handler med sit hjerte, og man handler med sin krop. Det er det, som der, det skal. Det er sådan, det skal forstås, og det er sådan, det skal fortolkes. Og vi ved, at handlinger med hjertet, det er mange forskellige handlinger. Det er for eksempel frygt, håb,
alle de her handlinger, det er fra hjertet. Og ligeledes handlinger med sin krop, det er forskellige handlinger, som man udfører. For eksempel as-salat, faste og så videre. Og handlinger med hjertet, det er iman og så videre. Og mange af vores ulama, de har defineret iman på den her måde, hvor de siger qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa 'amalun bil arkan yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan. Iman, det er at sige, at udtale det med tungen og have tro på det med hjertet og handle på det med sin krop. Og det forøger iman, forøger, det bliver ikke på en stadie. Iman forøger, eller den formindsker. Den forøger med, at man adlyder ar-Rahman, den barmhjertige, yani Allah subhanahu wa ta'ala, og den formindsker med at adlyde shaitan. Jo mere man adlyder shaitan og følger hans vej, jo mindre, jo mere falder ens iman. Og jo mere man adlyder ar-Rahman, jo mere forøger man sin iman. Og det her, det er iman al-shar'i. Islamisk set, det er det her, som vi kalder for iman. Og det er også det her iman, som Allah subhanahu wa ta'ala, han har lavet en prøvelse i. At vi alle sammen, vi vil blive prøvet i den her dunya med den her iman, om vi optager den her iman, eller vi ikke optager den her iman. I Quran al-Karim er der rigtig mange gange nævnt iman i form af rent bogstaveligt talt. Yani, rent linguistisk set. Ordet iman, den er blevet brugt rent linguistisk set. Så derfor er der også nogen, der har misforstået ordet iman, når de blander rent sharia-mæssigt og linguistisk mening sammen, så opstår der misforståelser. Men jeg kan fortælle jer, at forskel på, hvornår Allah subhanahu wa ta'ala har brugt al-iman, ordet iman i Quran al-Karim sharia-mæssigt, og hvornår han har brugt den rent sprogmæssigt, det er, at sådan er der sket med rigtig mange forskellige handlinger. Ikke kun iman. Også ordet salat. Ordet salat, det betyder i normal, vores forståelse, hvis jeg spørger nogen, hvad er salat? Hvad er salat? Ja? Er det ikke underkastelse? Underkastelse? Tilbedelse. Det er en tilbedelse. Det er en tilbedelse, som man der begynder med Allahu Akbar, og man slutter med assalamu alaikum. Ikke også? Det er en tilbedelse. Men mange gange i Quran al-Karim, ordet as-salat er blevet brugt for at indikere at du'a. Det betyder at du'a. Fordi ordet as-salat rent sprogmæssigt og linguistisk, så betyder det at lave du'a. Ikke også? Men sharia-mæssigt, så er det en tilbedelse, som begynder med Allahu Akbar, takbiratul ihram, og slutter med as-salam. Ikke også? Ligeledes, ordet iman er også blevet brugt linguistisk i Quran, sprogmæssigt, og den er også blevet brugt rent sharia-mæssigt. Og for det mindste, når Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner ordet ba, det er rent grammatisk, rent arabisk grammatisk, man kan se forskel. Det er, når Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner al-ba efter ordet iman. For eksempel, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون إلى آمنوا فإن آمنوا بمثله آمنوا إفتا إيمان سا الله سبحانه وتعالى هنيون باء إيكواس إلى لين آيات والله سبحانه وتعالى نيونا أور باء سا بلا بلا نومال بتود تن إيمان سا بي كالا فو شريعة مسي إيمان. Sharia-mæssig iman, det er hvad? At sige med tungen, tro med hjertet og handle med sin krop. Og mange gange, når Allah subhanahu wa ta'ala,
nævner ord eller bogstav lam efter iman, så plejer det normalt betyde rent sprogmæssigt iman. Ikke også? Rent sprogmæssigt iman. For eksempel فَآمَنَ لَهُ لُوت. فَآمَنَ لَهُ لُوت. Efter iman, der er kommet bogstav lam, så er det blevet brugt linguistisk. Generelt tro. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنِ لَنَا. Du vil ikke tro på os. Ordet mu'min her betyder også tro, fordi efter iman, Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt bogstav lam. Så den her qaida og den her princip skal I huske, at for det meste, når der kommer bogstav lam efter ordet iman, så er det rent linguistisk og rent sprogmæssigt iman, der betyder i den her ayah, og det betyder hvad? Rent tro. Og når der kommer bare efter iman, ordet bogstav iman, så er det den iman al-shar'i, som indbærer de her tre ting, som er hvad? Qawlun bil-lisan, wa amalun bil-jinan, eller bil-qalb. Wa tasdiq bil-qalb, wal amalu bil arkan eller bil jawarih. Ikke også? Det her, det er tre ting, iman den indbærer. Nogle gange, ordet iman, når vi taler omkring iman, især når vi taler omkring iman i modsætning til islam, ordet islam, så plejer man at definere iman med, at det her, det er indre handlinger. De handlinger, som man udfører indvendigt. Ikke de handlinger, man udfører med sin krop, sin jawarih, sin lemmer. Så derfor, så ordet islam, når ordet islam, den betyder de handlinger, som man udfører med kroppen, som man kan se. Og med iman, så mener man mange gange de handlinger, som man ikke kan se. Og det er det, som der menes her med, i den her bog, ordet iman, at iman, det er i'tiqad, en tro, som er ind i en mu'min, en troende. Og det er, at man tror på de her imans seks søjler. Man tror på Allah, man tror på hans engle, man tror på bøgerne, man tror på sendebud, man tror på yderst den sidste dag, man tror på al-qadr. De her ting, det kan man ikke se. Det er derfor, man kalder den for iman. شيخ رحمه الله نونا الإيمان هو بضع وسبعون شعبة إيمان تي نود أو هالفياس كرين أو هي ده نون هو إيمان غينت كنغالت إذن هي فورم في إيمان تكما أل هالنجا بود دي هالنجا سمي كلا في إسلام أو دي هالنجا سمي كلا في إيمان fordi når han nævner, at iman bid'un wa sab'una shu'ba, at iman, det er noget og 70 gren, den højeste gren og højeste status af iman, det er hvad? At man siger, la ilaha illallah. Og det er hvad? En handling med tung. Og shahada la ilaha illallah, uden tvivl, det er en handling med tung. Og den her, jeg afbryder min silsila her, men den her hadith, den er i Bukhari, som nævner, at iman, det er bid'un wa sittuna shu'ba. Det er noget af 60 shu'ba, eller noget af 70 shu'ba. Kren, den højeste, det er Allah ilaha illallah, og den mindste, det er at fjerne en skadelig ting fra vejen, og haya, skamløs, skamfølelse eller anstændighed, det er en del af ens iman. Så det er ikke tilfældigvis, at der er nævnt de her tre ting. Det er ikke ud af tilfældigvis, der er nævnt de her tre ting. Der er en årsag til, hvorfor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han har valgt de her tre ting. For at indikere, hvad iman er. Subhanallah,
Det som Rasul sallallahu alaihi wasallam siger og udtaler, i alt er der en mening. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har sagt, iman har rigtig mange forskellige grene. Der er rigtig mange forskellige handlinger i iman. Men den højeste, det er la ilaha illallah, som er handling med tungen. Det er noget, man ytrer. Det er noget, man taler. Og den mindste, det er at fjerne noget, der er skadeligt fra vejen. For eksempel, der er sne nu, og fjerne den, så der ikke nogen, der falder og glider og slår sig. Ikke også? Det er en del af iman. Og det er en handling, som er fra kroppen. Det er, at man fejrer sne med sine hænder. Ikke også? Det er en handling, som man kan se med hænder. Eller hvis der er en anden skadelig ting, så man går ud og fjerner den fra vejen. Ikke også? Det er en del af vores iman. Og al-haya'u shu'batun min al-iman. Og Rasul sallallahu alaihi wasallam har sagt til sidst, haya, det er haya, når vi taler om haya, der er ikke nogen direkte oversættelse på dansk, hvad haya betyder. Det er derfor, vi har brugt de her forskellige synonymer for at indikere, hvad haya er. Det er anstændighed, det er blodfærdighed, det er følelse af skamfølelse. Alle de her, selv når vi bruger de her synonymer, så stadigvæk kan man ikke oversætte ordet haya. Men haya, det er en af imans gren. Og haya, det ligger, er det noget, man kan se? Nej. Er det noget, man taler? Nej. Så er det en handling fra hjertet. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har nævnt de her tre ting for at indikere, iman er alle de her tre ting. Tal med tungen, og have det i hjertet, og udføre det med sin krop. Og la ilaha illallah, det er med tungen, og fjerne ting, det er med kroppen, og haya, det er med hjertet. Derfor er der rigtig mange, og mellem de her ting er der rigtig mange handlinger, som bliver udført med tungen. Der er også rigtig mange handlinger, der bliver udført med kroppen, og så er der rigtig mange handlinger, der bliver udført med hjertet. Derfor er der rigtig mange ulama, der har skrevet omkring de forskellige handlinger inden for iman. Så de har lavet ijtihad omkring de forskellige shu'ab al-iman. For eksempel, der er Halimi, han har skrevet, det er Bayhaqis sheikh, han har skrevet i sin bog Kitab al-Iman, hvor Minhaj fi Shu'b al-Iman, som også er tilgængelig, hvor han har nævnt rigtig mange forskellige grene inden for iman. Men selvfølgelig er det ijtihad fra de forskellige ulema. Det er derfor, nogen har nævnt måske 25 handlinger, der bliver udført med tungen, og 25 handlinger, der bliver udført med kroppen, og 27 handlinger, der bliver udført med hjertet. Og der er nogen, der har nævnt flere, og nogen, der har nævnt mindre. Men det, alt det her, det er ijtihadat fra ulama. Der er ikke nogen bestemt form for bevis på, hvor mange handlinger der er i virkeligheden inden for iman. Men vi ved, at der er forskellige handlinger. Handlinger, som er, som man udfører med sin krop, det er, at man laver salat, man giver zakat, man faster ramadan, man udfører hajj, og man går i bad, man laver wudu. Alle de her handlinger, det er hvad? Det er handlinger, som man udfører med kroppen. Og så er der andre handlinger, som der bliver udført med hjertet. Det er for eksempel haya, og det er for eksempel kærlighed, det er håb, det er frygt. Der er rigtig mange andre eksempler på det. Og så er der mange handlinger, der bliver udført med at udtale sig. Det kan være for eksempel, man laver dhikr, man siger la ilaha illallah, man reciterer Qur'an,
man søger viden, man leverer viden, man modtager viden. Alle de her ting, det bliver gjort med tungen. Og derefter så nævner Sheikh rahimahullah wa arkanuhu sitt. Når vi ved, hvad iman er, hvad er iman? Qawlun bil-lisan. Wa tasdiqun bil-qalb. Wa al-amalu bil-jawarih. Det er, at man udtaler med tungen, og man ja. Gør med kroppen, og hjertet. Og tror med hjertet, mashallah. Det her, det er iman. Og den har 6 søjler. Den allerførste, det er, at du tror på Allah, og den anden, det er, du tror på engle. Det tredje, det er, at du tror på bøger. Den fjerde, det er, at du tror på at sende bud. Og femte, det er, at du tror på den sidste dag. Og den sjette, det er, at du tror på al-qadr. Hvad betyder det, at tro på Allah? Tro på Allah, det er, at man tror på Allah subhanahu wa ta'ala, han eksisterer. Allahs eksistens. Og man tror på Allah subhanahu wa ta'ala, han er den eneste, der har ret til at blive tilbedt. Der er ingen andre udover Allah, der har ret til at blive tilbedt. Det kalder vi for hvad? Tawhid al-ibada, eller tawhid al-uluhiyya. Og den anden, det er, at man tror på, at Allah alene er skaberen af universet. Og Allah alene, der er forsyner alt. Og Allah alene, der har skabt det hele. Og Allah alene, der opretholder det hele. Allah alene ejer det hele. Det er hvad? Tawhid al-rububiyya. At hans enhed i hans herredom. Og den tredje, det er, at alle de gode navne og egenskaber, som han har nævnt, og Rasul sallallahu alaihi wa sallam har nævnt, tilhører Allah jalla jalaluhu alene. Det kalder vi for tawhid al-asma wa sifat. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, laysa kamithlihi shay, wa huwa samiul basir. Der er ingen lige ham, man kan ikke sætte nogen ved siden af ham, hverken i hans navn eller egenskaber, eller man kan heller ikke sidestille noget i hans herredom, man kan heller ikke sidestille nogen i hans tilbedelse, og han er alhørende og alseende. Det er fordi vores formål, det er ikke at gå dybder med det her. Det er derfor, vil jeg meget kort indikere omkring de her arkan og islams seks eller imans 6 søjler. Den allerførste, det var at tro på Allah. Og den anden, det er at tro på engle. Og ordet engle er ikke helt godt at oversætte det med engle, fordi malaika, der er rigtig mange, der misforstår, når vi taler omkring al-malaika. Derfor vil jeg hellere sige al-malaika og ikke engle. Selvom der er rigtig mange, der oversætter det med engle. Men al-malaika, det er, ordet malaika på arabisk, det kommer fra alaka ya'laku alukatan. Aluka, det betyder budskab. Dem, som kommer med budskab. Yani al-malaika, malak, det betyder en, der kommer med budskab. Så malaika i virkeligheden, det er engle, som vi taler omkring, eller når vi oversætter på dansk, det er nogen, der kommer med budskab fra Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, man kalder den for al-malaika. Det er en af imans 6 søjler, at man tror på, at malaika, de findes. Det er Allah subhanahu wa ta'alas makhluk, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt den med an-nur. Med an-nur. Og der er rigtig mange malaika. Der er rigtig mange al-malaika. Der er ikke nogen, der kender ud over Allah subhanahu wa ta'ala deres antal. Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt os, ibadun mukramun, det er nogle tjener, der er virkelig høj respekteret. La ya'sun Allah ma amarahum. De gør aldrig noget imod Allah. Og de gør det, som de bliver
beordret. Og det er en makhluk, det er en skabelse, der, som findes og eksisterer. Og der er de har mange forskellige egenskaber. Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt i Quran al-Karim, at de har vinger. Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Nogen har to, nogen har tre, nogen har rigtig mange, ligesom Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da han så Jibril Amin, englenes leder, da han så ham med 600 vinger. Hvordan Allah subhanahu wa ta'ala har skabt den, der er nogen, at de har forskellige egenskaber, og forskellige, roller. Men at tro på englene og malaika, det er en del. Men tro på deres egenskaber og med detaljer, det er også en del af vores iman. Man burde lære det. Hvordan de er, hvad de udfører, hvor store de er, hvad de er skabt af. Og hvad er de forskellige engles eller malaikas funktioner. Der er nogens funktion, det er at komme med åbenbaring fra Allah. Nogens funktioner, det er at bære Allah subhanahu wa ta'alas troen. Nogens funktion, det er at sende regnen og få afgrøder til at gro for jorden. Nogens funktion, det er at skrive det, som mennesket laver. Og nogens funktion, det er at beskytte mennesket. Der er rigtig mange forskellige funktioner af de her malaikker, som man burde lære. Den anden ting, eller tredje ting, som er nævnt, det er وَكُتُبِهِ, at man tror på de forskellige skrifter og bøger, som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt. Kutub og bøger, det er de skrifter og de bøger, som Allah subhanahu wa ta'ala har sendt med wahi, med åbenbaring til de forskellige profeter, forskellige rusul. Og vi tror på, at de var en vejledning for mennesket, og de viste den rette vej til Allah Jalla Jalaluh, og de viste folk, hvad de skulle gøre, hvad de ikke skulle gøre, hvad de må, hvad de ikke må, hvad der er halal for dem, hvad der ikke er halal for dem. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han sendte sandhed med de her bøger, og der er rigtig mange bøger, men nogle af dem, som vi kender, at Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt med nogle bestemte profeter. Og man tror på især den allersidste bog, allersidste skrift, som er den afsluttende budskab for Allah subhanahu wa ta'ala, og det er hvad? Al-Quran al-Karim. Som vi tror på, de tidligere bøger, det er Taurat, som vi kalder for Toran, det var Injil, som man kalder for Evangeliet, det er Az-Zabur, som man kalder for Davids sang eller samlinger, eller hvad nu det? Hvad er det? Davids salmer, kalder de det. Undskyld. Davids samlinger, det ligger på i Indre Byen i København. Og der er suhuf, de forskellige tavler, som Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt til Musa alaihi salam, Ibrahim alaihi salam. Man tror på alle de her bøger generelt set, men især tror man på Al-Quran al-Karim. Og det er Allah subhanahu wa ta'alas ord, Allahs kalam. Og fra ham er den kommet, og til ham den vil ende. Og det er en hujja, et bevis for alle mennesker til yawm al-qiyama. Det er Allah subhanahu wa ta'ala har udfordret mennesker og jinn til yawm al-qiyama med den her Al-Quran al-Karim. Det er budskab for alle mennesker, siden Rasul sallallahu alaihi wa sallam fik den til det sidste person, der kommer til den her verden. Og den indbærer alle andre budskaber, som der var i tidligere bøger. Og Muhaiminen alai og Quran al-Karim, den overkommer alle de tidligere budskaber. Så, og Quran al-Karim, den har annulleret de tidligere budskaber. Så det eneste budskab, som vi er blevet beordret til at følge, det er hvad? Al-Quran al-Karim. Og iman bil rusul, at tro på forskellige rusul, budbringer, profeter, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt og udvalgt rigtig mange af mennesker, som han har udpeget som rusul, hans budbringer. Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt hans bud gennem dem til mennesket. Og det er dem, som kom med at tawhid.
Og det er dem, som har kaldt deres folk til Allahs enhed og Allahs tawhid. Og det er dem, som har beordret eller kommet med de ordre, som Allah subhanahu wa ta'ala har beordret mennesket. Og Allah subhanahu wa ta'ala har hjulpet og støttet dem med forskellige mu'jizat, forskellige mirakler. Og klare og tydelige beviser. Og alle de her profeter, de var gudfrygtige. De adlydede Allah. Og de var fri for de forskellige store fejl. Og de har leveret budskab fra Allah. Og den amana, og det som de blev betroet med, de har leveret den videre. Og de har leveret den her budskab til deres folk. Og hvor mange er de? De er rigtig mange. Og vi tror især på den sidste profet og profeternes sejl. Det er hvem? Vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og han er den sidste af alle sine bud og profeter sallallahu alaihi wasallam. Der kommer ingen andre sine bud efter ham. Og han blev nedsendt med den klare og tydelige ad-din, som er islam, og som Allah subhanahu wa ta'ala har gjort, det sidste budskab til redde og vejlede menneskeligheden. Generelt set, men det er også vigtigt, at man lærer omkring de forskellige profeters navn, deres historie med detaljer, over hvem de var, hvem de kom til, hvordan de leverede budskab, hvilken budskab de havde. Vi ved, at alle profeter, de havde den samme budskab for Allah subhanahu wa ta'ala. Det var budskab af at-tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt det her i Quran al-Karim, at da Nuh alayhi salam, han kom til sin folk, han sagde til dem, at la ilaha illallah, sig la ilaha illallah. Når Ibrahim alayhi salam, han kom til sin folk, så sagde han, kom han også med at-tawhid, med la ilaha illallah. Da Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, vores elskede profet sallallahu alayhi wasallam, alle profeter havde den samme budskab for Allah, og det var at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene, og forkaste alt andet, der bliver tilbedt ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Men selvfølgelig, der var forskel på deres sharia. Sharia kunne godt ændre fra profet til profet. Det er derfor, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han gav eksempel på, at vi profeter, vi er ligesom allat. Allat, det er, at det er nogle brødre, som har en far og forskellige mødre. Selve hovedbudskab, det var en, det var samme budskab, men sharia var forskellig. Så derfor fra Nuh alayhi salam til Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alle sammen havde den samme budskab. Men det varierede fra profet til profet, hvilken sharia de kom med. Og det næste, det var al-iman bi yawm al-akhir. Yawm al-akhir, det betyder hvad? Den yderste og sidste dag. Det er yawm al-qiyamah. Det er regnskabsdagen. Den dag, hvor folk vil opstå. Det er den femte søjle af iman. Og at tro på yawm al-qiyamah, der er ingen tvivl omkring det. Og hver eneste menneske, der er i den her verden, vil blive genopstået på yawm al-qiyamah. Han skal stå foran Allah subhanahu wa ta'ala for at give sin regnskab. Og hver eneste person vil få enten straf eller belønning for det, som vedkommende har gjort i den her dunya. Det er ikke noget med, at man dør, og så er det hele slut. Nej. Døden bringer dig videre til den virkelige verden. Til den næste verden, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger omkring den næste verden, det vil være for evighed. Man vil dø, man vil blive lagt i graven på yawm al-qiyamah, når Israfil, malak min al-malaika Israfil, når han puster i trompeten, så vil alle sammen dø, og anden gang, når han puster i den, så vil alle sammen stå op fra deres grav, og de vil løbe imod der, hvor de kan høre lyden fra, og de vil blive samlet foran Allah subhanahu wa ta'ala på yawm al-qiyamah. Og alle sammen vil få deres belønning i forhold til det, som de har gjort. Det er Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran al-Karim, og وَوَفِيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ. Allah subhanahu wa ta'ala vil give den belønning for det, som de har gjort. وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ. Han kender bedst, hvad de gør. Hvad de foretager sig,
hvad de udfører. Han har bedre kendskab til det. Og Yawm al-Qiyamah, det er generelt set. Og så er det også vigtigt, at man kender til, hvad der vil komme til at ske i graven, når man bliver lagt i graven. Der er straf i graven, der er lyksalighed i graven. Hvad der vil ske på Yawm al-Qiyamah, når folk de kommer til at stå op. Man tror på al-Hawd, den bassin, som bliver givet til Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man tror på, at allesammens register det bliver lagt frem, og folk vil få vejet deres handlinger i forhold til vægten, som vi kalder for al-mizan. Og der vil være sirat. Sirat er en bro over jahannam, hvor alle sammen skal gå over. Og så vil hvad vil der ske med folk, der kommer i jahannam? Og hvad vil der ske med folk, der kommer i ilden? Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os fra den. Alle de her ting med detaljer, det burde man også kende. Den sidste søjle af iman, det er at tro på al-qadr. Al-qadr, både det gode og det dårlige. Yani, alt er foreskrevet. Alt er forudskrevet. Og alt, det er i forhold til den skæbne, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt mennesket, og alt andet i. Og det er også en af imans søjler. Og det vil sige, at alt det, som der kommer til at ske, eller sket, eller sker, Allah subhanahu wa ta'ala har haft viden omkring det, og Allah subhanahu wa ta'ala har nedskrevet det, og det sker med Allahs vilje, og når Allah subhanahu wa ta'ala han vil. Al-Qadr, som også bliver oversat med skæbnen, den har to stadier. Nogle nævner fire stadier, andre nævner to stadier. Men i bund og grund, så er det det samme. Fordi enten så deler man den i to, og hver eneste af de her to har to stadier under sig, eller så deler man hele i fire stadier. Det kan man også gøre. Men når jeg siger, al-Qadr har to stadier, det betyder, at der er to understadier under den. Den allerførste stadie, det er noget, der er forudgået ens handlinger. Noget er forudgået, før det sker. Det har to forskellige understadier. Den allerførste, det er al-ilm al-sabiq. Den forudgående viden. Det vil sige, at Allah subhanahu wa ta'ala har haft viden, forudgående viden, for hvad der kommer til at ske, og hvad der sker, og hvad der er sket. Med den mindste detalje. Allah subhanahu wa ta'ala ved det med den mindste detalje. Og det er det, Allah subhanahu wa ta'ala han siger i Quran al-Karim: Alam ta'alam anna Allah ya'alamu ma fi samawati wal ard. Ved du ikke, at Allah han kender alt, der er i jorden og himlen? Og Allah subhanahu wa ta'ala han siger: Wa indahu mafatihu al-ghaybi la ya'alamuha illa hu wa ya'alamu ma fi al-barri wal-bahr wa ma tasqutu min warakatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. At Allah subhanahu wa ta'ala han siger, og til ham tilhører nøglerne af det usete. Der er ingen, der kender til det undtagen ham alene, Allah subhanahu wa ta'ala. Han kender alt det, som der er på jorden og i havet, og der er ikke et eneste blad, der falder fra træet, men han kender det. Subhanallah. Tænk på, fra år til år, fra træ til træ, hvor mange træer er der i København? Og hvor mange træer er der i Danmark? Hvor mange træer er der i hele verden? Amazon er fyldt med træer. Og hvert år, de får blade, og de falder.
Men Allah, Jalla Jalalu, han ved præcis, hvilken blad, der skal falde, hvornår den falder, yani til den mindste detalje. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han ved det store og det småt, der er på jorden. Selv det, som der er i havet. Hvis der er nogle skabninger, som vi ikke kan se med vores øjne, Allah han kender til det. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ. I mørkelse af jorden, du dyrker en frø i jorden, dybt ind i jorden, der ingen kan se, selv måske i mikroskop, du kan se den eller ikke se den, men Allah subhanahu wa ta'ala, han har viden omkring det. Der er ikke noget, der er frisk eller tørt. Allah subhanahu wa ta'ala, han ved alt, og alt er nedfældet i den store bog, som er Lawh al-Mahfuz, og den bog ligger hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han fortæller os, at alle ting, der er foregået, og det, som der kommer til at ske, og det, som vi ikke ved, Allah subhanahu wa ta'ala har forudgående viden omkring alle de her ting. Ikke også? Det er den allerførste af de to stadier, som der er før den her handling, den kommer til at ske. Den anden stadie, det er al-kitaba. Kitaba betyder, skriv det ned, at alt det, som der er sket, der kommer til at ske, Allah subhanahu wa ta'ala har nedfældet det. Allah subhanahu wa ta'ala har skrevet det i bogen, i Lawh al-Mahfuz. Hvornår har han skrevet det? 50.000 år før Allah subhanahu wa ta'ala skabte jorden. Subhanallah. 50.000 år før Allah subhanahu wa ta'ala han skabte jorden. Og det er det, Allah subhanahu wa ta'ala han siger, وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Der er ikke noget som helst, men det er nedskrevet og nedfældet i den åben og i den store bog. Og hvilken bog er det? Lawh al-Mahfuz. Lawh al-Mahfuz, det er den beskyttede tavle, som er over den syvende himmel. Allah subhanahu wa ta'ala han siger, وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ. At hver eneste ting, der kommer til at ske, eller der sker, om det er stort eller småt, alt er skrevet ned og nedfældet med detaljer hos Allah subhanahu wa ta'ala. Og Allah subhanahu wa ta'ala han siger, أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Ved du ikke, at Allah han kender alt det, som der er i jorden og himlen? إِنَّ ذَلِكَ فِي كِتَاب. Særligt det står i bogen, yani, i Lawh al-Mahfuz. إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِير. Det er lidt for Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Så Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala har fortalt os, at alt har Allah subhanahu wa ta'ala han har nedfældet og nedskrevet, før Allah subhanahu wa ta'ala han skabte jorden og himlen. 50.000 år før han skabte jorden og himlen. Og Allah subhanahu wa ta'ala han siger i Quran al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala har sagt rigtig mange steder i Quran al-Karim omkring det her. Og så står der også i as-sunnah, i hadith, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam han har sagt, at qaddar Allahu maqadir al-khalaiq. Allah subhanahu wa ta'ala han har forudbestemt alt det, som der vil ske. Allah subhanahu wa ta'ala har nedfældet og nedskrevet alt de her ting, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50 alf sana, før han skabte jorden og himlen, før det med 50.000 år. Yani 50.000 år før han skabte himlen og jorden, har han skrevet alt det, som der kommer til at ske. Det er to stadier for de ting, der kommer til at ske. Før det kommer til at ske, så er det, at Allah subhanahu wa ta'ala han ved det, og Allah subhanahu wa ta'ala han har nedskrevet det. Og når det kommer til, den anden stadie, det er, når de kommer til at ske, lige snart når de skal til at ske, så er der også to under stadier. Den allerførste, det er Mashi'atullah. Mashi'atullah. Allahs vilje. Det vil sige,
at der sker intet i verden, med mindre det er med Allahs vilje. Alt det, der foregår i den her verden, det er med Allah subhanahu wa ta'alas vilje. Og alt det, som Allah vil, det sker. Det, som Allah ikke vil, det sker ikke. Om det er gode handlinger, om det er dårlige handlinger, alt sker med Allahs vilje. Og så vil jeg også lige understrege, at selvfølgelig alle ting, det sker med Allahs vilje, så er der noget, som vi kalder for mashia. Mashia, det er viljen, og noget, vi kalder for irada, hensigt. Der er to forskellige former for irada. Irada al-shar'iyya og irada al-kawniyya. Den dinmæssigt og sharia-mæssigt hensigt, og dunya-mæssigt hensigt. Den værstlige form for hensigt. Hvad angår al-irada al-shar'iyya al-diniyya, den sharia-mæssigt hensigt, det er kun det der sker, som Allah subhanahu wa ta'ala han elsker. Kun det, som Allah subhanahu wa ta'ala han elsker. Og det sker. Det kan ske, og det kan ikke ske. Yani, at Allah subhanahu wa ta'ala han elsker, at menneskerne, de underkaster ham. Nogen underkaster, nogen underkaster sig ikke. Og hvad angår al-kawniyya, det kommer til at ske under alle omstændigheder. Om det er godt, eller det er dårligt. Det kommer til at ske. Men selvfølgelig, Allah subhanahu wa ta'ala, han vil gerne have, at man ikke udfører dårlige handlinger. Men det kommer til at ske. Så derfor, forskel på det, det er, at den hensigt, der er værstlig og dunyamæssigt, al-kawni, som vi kalder det for, det kommer til at ske under alle omstændigheder. Og det, som der er shari, det kommer til måske til at ske, eller det kommer ikke til at ske. Og alle de her ting, det sker med Allahs vilje, om det er godt eller det er dårligt. Og den anden stadie, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, det er ham, der er skaber af alt. Allah, hu khaliqu kulli shay. Det er Allah subhanahu wa ta'ala alene, der skaber alt. Alle de handlinger, som mennesket udfører, alle de handlinger, som ud over mennesket udfører, alle de her handlinger, der er på himlen og jorden. Og alle de her handlinger, det er Allahs skabelse. Det er skabt af Allah. Så vil der være nogen, der vil sige, at hvordan kan det ske? Det er fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. I ønsker ikke, medmindre Allah, alle verdenes her, han ønsker det. Yani, I kan ikke udføre det, medmindre Allah subhanahu wa ta'ala, han udfører det. Så vil der nogen stille det her spørgsmål, hvordan kan det være, at vi skal stilles for regnskab for det, som der er forudgået? Så vil jeg sige, at Allah subhanahu wa ta'ala har givet os en irade. Allah har givet os en vilje. Med vores vilje, tingene sker med vores vilje, men det er skabt stadigvæk af Allah, og det skal stadigvæk Allahs vilje. For eksempel, der er nogen, der vil sige, okay, jeg vil gerne til Tyskland. Ikke også? Så han tager E45 mod nord. Hvor vil han havne hen? Ja? Hvad? I Sverige. Det er rigtigt. Han vil havne modsatte af Tyskland. Ikke også? Subhanallah. Hvor bor I hen? Vi tager bussen. Ret inshallah. E45. Det er mod syd, det er mod Tyskland. Og mod nord, det er mod Sverige. Så hvis en der siger, okay, hvis Allah han vil, al min qadr og qadr, jeg tager E45, og hvis Allah vil, så vil jeg havne i Hamburg. Hvad vil folk sige? Lad være med at tage til Hamburg. Lad være med at tage E45. Gå direkte til Herlev Hospital og få undersøgt. Ja? Det er det, folk vil sige til ham. Det er fordi, Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet os en vilje. Vi har en vilje. Hvordan vi bruger den,
وَهَدَيْنَاهُنْ نَجْدَيْنْ. Allah har vist os begge veje, både det gode og det dårlige. Vi har selv mulighed for at vælge, om vi tager den rette vej til Tyskland, eller vi tager den forkerte vej til Tyskland. Men selvfølgelig, det sker med Allahs vilje også. Og det sker også med, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt det her. At vi er på vej til Sverige i stedet for Tyskland. Og der blev sagt, at hvordan kan det være, at vi ikke hvordan kan det være, at vi har en vilje, og vi ikke har en vilje? Det er fordi, at sådan har Allah subhanahu wa ta'ala skabt alting. Så sagde han til ham, når du står op, hvad hedder vores bror, bror, stå op, tag den ene ben op, tag den anden ben også op, det kan du ikke, det er det, han sagde til ham, at Allah subhanahu wa ta'ala har givet dig en vilje, det er at den vilje, nu må du må gerne sætte ned, Allah har givet ham en vilje, og han har brugt den, at han kan tage den ene ben op, men der er også qadr. Han kan ikke tage begge ben op. Det er, sådan er Allah subhanahu wa ta'alas qadr og qadr. Men det her kan vi forstå, at det her det er 6 søjler af iman. Det er hvad? At tro på Allah, tro på malaika, tro på hans bøger, tro på den yderste dag, tro på al-qadr, både den gode og den dårlige. Og bevis for det her, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Qur'an al-Karim, لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّ وَجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. Godhed er ikke, at I vender jeres ansigt mod højre eller mod øst eller vest, men det er, at I tror på Allah og den yderste dag, og engle og bøgerne og profeterne. Her har Allah subhanahu wa ta'ala nævnt 5 af iman søjler i den her ayah. I en anden ayah, så har Allah subhanahu wa ta'ala måske nævnt 3 søjler, eller 4 søjler. I nogle ayat har han nævnt 1 søjle. Og i en ayah, Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt al-qadr. Wa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadr. Sandelig, hver eneste handling har vi skabt med al-qadr. Wa kullu shay'in khalaqnahu biqadr. At hver eneste handling har vi skabt med al-qadr. Forudgående bestemmelse. Og kul, ord kul, det er alt. Yani det indbærer alle ting. At alt har Allah subhanahu wa ta'ala skabt med forudgående bestemmelse. Så det her, det er den anden stadie af islam. Og det er hvad? Al-iman. Den allerførste, det er al-islam. Og den anden stadie, det er hvad? Iman. Så nævner Sheikh rahimahullah den tredje stadie. Det er hvad? Al-ihsan. Al-martabatu al-thalitha al-ihsan. Ruknun wahid an ta'bud Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wa ad-dalil qawluhu ta'ala inna Allah ma'a alladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Wa qawluhu ta'ala wa tawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم وقوله تعالى وما تكون في شيء من في شأن وما تكون في شأن وما وما تتولى منه وما تتلو منه وما تكون في شيء شأن وما تكون في شأن وما تتولى وما تتلوه تتلوه وما تتلوه منه وما تتلو منه وما تتلو منه من القرآن ولا تعملوا من عمل إلا كان عليكم إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. بارك الله فيك. Den tredje مرتبة og den tredje stadie, det er hvad? Al-ihsan. Al-ihsan. Det er en rukn, og det er, at man tilbeder Allah, som om man ser ham. Hvis ikke, så er det, at Allah subhanahu wa ta'ala, han ser dig.
bevis for det, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, inna Allah ma'al ladhina taqaw, sandelig Allah er sammen med dem, som har taqwa, som er gudfrygtige, wal ladhina hum muhsinun, og dem, som udfører godt, yani muhsin, som har ihsan. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, og sæt din lid til den mest stærke og den barmhjertige, ham som ser dig, når du står op, og når du udfører de forskellige handlinger, og blandt dem, som laver sujud. Og sandelig, det er ham, han er den, som hører, og han er den, som har al viden. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنِ, du er i hvilken som helst handling, og det, som du reciterer al-Quran, og det, der er ikke nogen som helst handling, du udfører, men vi er til stede, og vi ser det, når I udfører det. Og der er ikke noget som helst på størrelse af atom, der går glip af Allah subhanahu wa ta'ala, hverken i himlen eller jorden, eller heller ikke noget, der er mindre end det, eller større end det, men det står i den åbne bog. Så ihsan, det er den tredje stadie. Og ihsan, det er, når man udfører en ibadah, en tilbedelse, en handling, at man har al-muraqaba, at man ved, at Allah, at man ser Allah, eller Allah, han overvåger en. Fordi ikke kun i as-salah, ikke kun i sin ibadah, men under al tilstand, at man ved, at der er en, der overvåger mig, der er en, der ser mig, og der er en, der kigger på mig, der er en, der ved, hvad jeg udfører, hvad jeg gør, hvilken handling jeg er på vej til at gøre, og han ved præcis, hvilken hensigt jeg har i mit hjerte, hvad der er i mit hjerte. Han ved min khushu, han ved min underkastelse, han ved alle handlinger, selv det mindste, som jeg har i mit hjerte, det ved han. Den her muraqaba, den her overvågning af Allah subhanahu wa ta'ala, den har kun én rukn. Den har kun én rukn. Det er, at ihsan har én rukn. Det er, at når man tilbeder ham, så man tilbeder ham, som om man ser ham. Og hvis det ikke er det, så er det, så for det mindste har man den følelse, at han ser mig. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, han ser mig. I ved, hvis en person prøver på at udføre sin ibadah med at koncentrere sig, og plus at den her ibadah, man har ikhlas og oprigtighed kun for Allahs skyld, og man udfører den her handling i forhold til as-sunnah, og på den måde, som Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har beordret os, så vil man udføre den på en god måde. Og især når man ved, at man står foran Allah, at man kan se Allah, så vil man udføre den endnu bedre. Vi ved, at nogle medarbejdere, når de ved, at deres chef, han ser på den, hvad gør de? Ja? Arbejder hårdere og bedre. Ja? Lige så snart han går, alhamdulillah. Ikke også? Men subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, han ved, hvad vi foretager os. Han ser os. Vi ser ham. Så derfor, når vi ved, at vi ser Allah, så udfører vi vores handling endnu bedre. Subhanallah. Når vi ser Allahu Akbar om natten, så ved vi, at jeg ser Allah subhanahu wa ta'ala. Jeg er foran Allah subhanahu wa ta'ala. Jeg står foran den mest barmhjertige. Jeg står foran kongernes konge. Jeg står foran min skaber, min herre. Så vil man have den her følelse. Så vil man også give den bedste og den mest koncentrerede ibadah, vil man udføre. Men hvis man ikke kan få den her følelse, så for det mindste, at han ser på mig. Han ved, hvad jeg foretager mig. Så derfor så udfører jeg min ibadah på den bedste måde. Så jo mere muraqaba man vil have, og jo mere man vil have den her følelse, jo højere ihsan vil man have. Og jo mindre følelse man har af det her, at Allah han ser mig, eller jeg ser Allah, jo mindre ihsan vil man have. Så derfor, hvis man gerne vil opnå den højeste status for ihsan, så
skal man have den her form for muraqaba, at man ser Allah, når man udfører en handling. Eller for det mindste, at Allah subhanahu wa ta'ala, han ser mig. Og med at udføre den her handling med ikhlas og et tabar. Med at man udfører den her handling med oprigtighed, og med at efterfølge Rasulullah sallallahu alaihi wasallams metode og måde. Hvad er bevis på al-ihsan? Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, inna allaha ma'al ladhina attaqaw wal ladhina hum muhsinun. Sandelig, Allah er sammen med dem, som har taqwa, og dem, som udfører ihsan. At Allah subhanahu wa ta'ala er sammen med en. Yani, Allah subhanahu wa ta'ala, han ser en. Eller man er sammen med Allah, og man ser Allah subhanahu wa ta'ala. Og wal ladhina hum muhsinun, dem, som har ihsan. Og Allah subhanahu wa ta'ala, når vi siger, at Allah er sammen med en, inna allaha ma'al ladhina attaqaw, Allah er sammen med dem, som har taqwa. Det vil sige, at Allah, han kigger på en, eller man kigger på Allah, man ser på ham, når jeg udfører den her handling. Og den anden betydning kan være, at Allah er sammen med en, yani Allah, han hjælper en, han støtter en, han giver sejr til en, han giver tawfiq til en, og han giver styrke til en. Så det er to, med de her to ting kan vi se ihsan. Det er, at han er sammen med en, yani, at jeg ser Allah, og han ser mig. Og den anden, det er, at han er sammen med en, eller man laver ihsan. Walladhinahum muhsinun, dem som udfører ihsan, fordi de ved, at de ser Allah, når de udfører en handling, eller Allah, han ser på den. Og den anden bevis, som Sheikh rahimahullah han nævner, وتوكل على العزيز الرحيم, og have led, eller sætte din led til den mest stærke og den mest barmhjertige, ham som ser dig hina taqum, yani Allah, han kigger på dig. Den anden form for ihsan, yani Allah, han ser på dig, yani når du står op om natten, وتقلبك في الساجدين, og når du udfører de forskellige handlinger, og du er blandt dem, som udfører sujud, yani Allah, han kan se en. Det er det, som der er en del af ihsan. Og Allah subhanahu wa ta'ala har også sagt, وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ, og du udfører ikke noget som helst, og lige meget hvordan du reciterer Quran, og lige meget hvilken handling du udfører, men vi overvåger dig. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, han ser os lige meget hvilken handling vi udfører. Det er derfor, en person, der har et ihsan, vil ikke begå synder, fordi han ved, at Allah subhanahu wa ta'ala, han overvåger mig. Han ser mig. Han ved, hvad jeg udfører. Og han ved, hvad jeg har i mit hjerte. Så derfor vil han ikke, heller ikke have en dårlig niya. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han ser en. Han ved, hvad vi foretager os. Og beviser på det her, det er fra sunnah. De andre beviser, eller den sidste bevis, som der har nævnt, Sheikh rahimahullah, han har nævnt fra sunnah, det er den hadith Jibril, som vi kalder. Det kalder vi for hadith Jibril. Jeg vil læse den, inshallah. Hadith Jibril, det er en meget, meget berømt hadith. Det er, at Jibril, alaihi salam, han kom til Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Og den her hadith er blevet berettet af Umar ibn al-Khattab, radiyallahu tabaraka ta'ala an, hvor han siger, nahnu julusun 'inda rasulillah, vi var siddende hos Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani vi sad i en forsamling sammen med vores elskede profet sallallahu alaihi wasallam en dag. Idha tala 'alaina rajulun shadidu biyad al-thiyab, der kom en mand, som var virkelig hvid i sit tøj, yani hans tøj, det var helt hvid, fordi wa shadidu sawad al-sha'r, la yura alayhi athar safar, aw hans hår, de var virkelig sort, man kunne ikke se, at han var en rejsende. Wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, aw der er ikke nogen af os, der kendte ham, men han sad sammen med Rasul sallallahu alayhi wasallam, lige foran Rasul sallallahu alayhi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, han lagde sin knæ lige foran Rasul sallallahu alayhi wasallams knæ, og han lagde sin hænder på sin lår,
eller på Rasul sallallahu alaihi wasallams lov. Umar radiyallahu anhu, han fortæller os, at der kom en mand, der var ukendt. Vi kendte ham ikke. Så det kan være, det er en musafir, det er en rejsende garanteret, der er kommet. Men selvom hvis det var en rejsende, så kunne man se på hans tøj, at det ikke er en person, der var rejsende, fordi de var virkelig hvide. Og man kunne heller ikke se et tegn på, at han var rejsende på hans hår. Fordi i gamle dage, så når folk de rejste, så fik man støv og det ene og det andet i sit hår. Men hans hår var virkelig sort. Så man kunne slet ikke se, at han var rejsende. Og han sad lige foran Rasul sallallahu alaihi wasallam med sin knæ, fra knæ til knæ. Og så sagde han, ja Muhammad, og Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni an al-islam. Fortæl mig, hvad er islam? Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, al-islam, an tashhada an la ilaha illallah, wa anna Muhammad rasulullah, wa tuqimu salah, wa tu'ti zaka, wa tasuma ramadan, wa tuhujja al-bayt, in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqt. Fa'ajibna lahu. Yas'aluhu wa yusaddiquhu. Han spurgte Rasul sallallahu alaihi wasallam, ja Muhammad, fortæl os, hvad er islam? Rasul sallallahu alaihi wasallam sagde, islam det er shahadatain, at du bevidner, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Og Rasul sallallahu alaihi wasallam, han er hans sendebud, at du opretholder salah, og du giver zakah, og du faster i ramadan, og du laver hajj til huset, yani al-Kaaba, hvis du har mulighed for det. Og så sagde han til ham, at du taler sandt. Yani, den her mand, han sagde til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at du taler sandt. Og vi beundrede os, at han stiller spørgsmål, og så siger til ham, ja, det er sandt. Yani, han bekræfter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Så spurgte han, akhbirni an al-iman. Fortæl mig, hvad er iman? Så han sagde, at iman det er, an tu'mina billah wa malaikatihi, وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. إيمان تأ أن تسخوب الله أو هنس ملائكة هنس بير هنس نبود أو den yderste dag og den sidste dag og du tror på القدر og skæbnen både det gode og det dårlige. Så sagde han قد صدق صدقت at du taler sandt. Så sagde han أخبرني عن الساعة fortæl mig om timen, يعني يوم القيامة hvornår vil den opstå. Han sagde, man mus'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. At ham, som bliver spurgt, han har ikke mere viden om at-timen, end den, som spørger. Yani, der er ikke nogen, der ved, undtagen Allah, hvornår al-qiyama vil opstå. Så sagde han, akhbirni an amaratiha. Fortæl mig omkring dets tegn. Hvis du ikke ved, hvornår den vil opstå, så fortæl mig omkring dets tegn. Så sagde han, dets tegn, det er, an talida ربتها الى ان تلد الامه ربتها ان ان مشون ات ان slavin vil føde sin egen her. Det kan fortolkes på forskellige måder. Wa antara al-hufat al-urat, dem som ikke har ikke sko eller tøj, du vil se at de vil konkurrere, yatatawaluna fil bunyan, de vil konkurrere i høje bygninger. Og så ثم انطلق فلبثت مليا, han gik, og jeg blev siddende i stund hos Rasul sallallahu alaihi wasallam. Så sagde han, ja Umar, atadri man al-sa'il? Og Umar, ved du hvem er det, der har spurgt mig? Han sagde, Allahu wa rasuluhu a'lam. Subhanallah, det her det er adab med Allahs sende bud. I tiden for at gætte frem til hvem han var, så siger han, Allah og hans sende bud ved bedst. Det er respekt for ilm, respekt for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Så sagde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, for innahu Jibril, det er Jibril, atakum yuallimukum dinakum. Han er kommet for at lære jer jeres din. Den her hadith, det er en lang hadith, som vi kalder for hadith Jibril, som er bevis for det, som der er nævnt omkring islam og iman. Og den tredje stadie, det er hvad? Al-ihsan. Så hvis vi konkluderer, så har Sheikh Rahimahullah nævnt den anden fundament, eller anden princip, som vi kalder det. Det er at kende sin din al-islam med dets beviser. Og kende al-islam og dets søjler. Islam har hvor mange søjler? 5 søjler.
Det er shahadatain, og as-salah, az-zaka, sawm og hajj. Det er fem søjler. Den anden stadie, det er, som Sheikh Rahimahullah har nævnt, det er iman. Og iman har hvor mange søjler? Seks søjler. At tro på Allah. Malaika. Bøgerne. Og hans sendebud, Rasuluhi. Og Yawm al-Akhir, den sidste dag. Og al-Qadr. Det er seks søjler, mashallah. Og så nævnte han al-Ihsan. Ihsan, det er hvad? At I tilbeder Allah, som om man ser ham. Hvis du ikke kan se ham, så er det ham, der ser dig. Yani Allah subhanahu wa ta'ala. Hvor mange søjler er der i ihsan? En. Det er den, som vi har nævnt. Det her, det er den anden, hvad hedder det, fundament, som Sheikh Rahimullah han har nævnt. Og det andet spørgsmål, som man vil blive stillet i kraven. Qabr. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os ilm al-nafi' og må Allah subhanahu wa ta'ala give os klar til at gå i kraven, før vi kommer til kraven. Og før vi stiller de her spørgsmål. Det er derfor, det er vigtigt at lære de her ting med dets beviser og praktisere sin din med beviser. Må Allah subhanahu wa ta'ala belønne jer, brødre og søster, der er kommet i det her vejr og for at søge viden og for at udføre den bedste form for ibadah og tilbedelse hos Allah subhanahu wa ta'ala. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os ikhlas. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os den bedste belønning. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. فعل التطوع خير لا جاب صدق إحساس وإحنا نحب الخير الخير ونقدم علينا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق إحساس